Velkommen til Paradis TV's nyheder. Vi er rigtig stolte i dag over at kunne byde velkommen til nogle gæster, som I seere har ønsket at se mange gange. Tak. Jeg vil godt sige velkommen til. Vi præsenterer Nana, Katinka, Sofia, Annika og Ulrika. Tak fordi I kom. Vi starter med et rigtig nemt spørgsmål. Hvem er klassens sødeste og smukkeste far? Jackson. Claus Jackson. Og hvor er de gode. Hvilken skole i Rudersdal har den sødeste tredje B? Nyholte. Rød. Jamen, er I ikke de sødeste? Nej. Hvem har så de mest uartige elever? Skovleskolen. Der er en ting, som rigtig mange af jer derhjemme har tweetet ind til os. Og jeg er nødt til at spørge jer om en ting. Kan I godt lide pandekager? Nej. Det er aldrig smagt, men jeg tror ikke, jeg vil kunne lide. Nå. Kan I lide sodavand? Nej. Altså jo lidt. Kan I godt lide stik? Nej. Hvad er rigtig sjovt at... I må ikke sige det her videre til deres forældre. Hvad er rigtig sjovt at lave, når I er alene hjemme? At tisse i potteplanterne, klippe hul i motorsokker, snurre tallerkener, at tegne på væggene, komme med i toilettet, bøvse og brutte. Vi siger tak til vores gæster, til jer derhjemme fra Paradis TV's nyheder. Sandheden frem for alt. Amager Halshug.